Du ved, hvad du skal. Og nu! Jeg går lige foran her. Du kan nok godt være her. Og du går helt over bunden. Ah! Koncentration, rolig ud. Kom så! Squat. Og du trykker! Hey! Rack. Det var fucking nemt. Godt. Ja, 102,5. Kommer du godt op og ligge på den kasse? Med den kasse hedder det. Ud og vente. Start. Pres. Yes. Yes. Rack. God tid. Hele vejen. Nu skal du søge dig nu. Hele vejen. Ja, perfekt. Stop. Pres. Op, op, op. Hold det. Rack. Super dog. Det gik jo fint. Det gjorde det. Tillykke. Ja. Nu skal jeg lige. Ja, ordentligt ned ind. Yes! Down! Down! Ja, meget bedre end før. Meget bedre løft. Meget bedre løft. Og det går næsten. Så. God tid for kridtet ordentligt og klap fingre. Klap en gang. Og nu, og løb op. Ja. Alt perfekt. Jeg vil have! Jeg vil have trækken! Hey! Down! Sådan, mand! 160 måder. Sådan. Mester Mean Machine. 215 kilo. Det er godt. Du kan godt, mand. Fart på. Ja! Hvad fanden var det?